Mali er en ustabil stat, der er på grænsen til et sammenbrud og er involveret i en regional konflikt, hvor transnationale aktører, som den islamistiske AQIM, prøver at overtage magten. Regionale konflikter øger efterspørgslen efter masseødelæggelsesvåben, og der vil være stor risiko for, at dette kan ske i Mali, fordi staten er så svag, hvor manglen på ansvarsforhold undergraver staten indenfra. Ingen kontrol, blandt andet grundet den ustabile magtbalance i den unipolære verden, kan forårsage masseødelæggelsesvåben i ikke-nationale, ikke-statslige aktørers hænder. Yes. Og unipolariteten gør det hele værre, eftersom der er flere krige, da USA og Vesten går i krig med lande med masseødelæggelsesvåben, og der er heller ikke nogen modsat pol i form af for eksempel Sovjetunionen under den kolde krig til ligesom at skabe balance i det her nuclear game. Ja, og det øger selvfølgelig risikoen for, at transnationale organisationer som AQIM får masseødelæggelsesvåben mellem hænderne, og hvis de for eksempel overtager en svag stat som Mali, kan der komme en kobling mellem terrorisme og masseødelæggelsesvåben, og det er anset som en meget uhyggelig situation. Forestil dig masseødelæggelsesvåben midt i New York på en dejlig efterårsdag.